farve. Den samme. Nej, der er 2 forskellige. Hvad er der ellers? Den der er også dejlig, ikke? Den her, den kunne man jo så lave grøn og hvid til toppen. Se, hvad der er. Det er også dejligt. Det er plastikgarn. Og det her, det er uldgarn. Man kan jo bare gøre det. Er det pind 3 også, det her? Det er jo i hvert fald uldgarn. Der får man 4 stykker for en 50. Det er også uldgarn. Meget løbelængden. Den er 150 meter. Strømpegarn. Det skal nok ikke være mønstergarn. Må være det bedste garn at strikke med? Altså uldgarn er jo det bedste. Hvorfor? Uld eller bomuld er vel godt til børn. Det er syntetisk er jo ikke så godt. Så. Det er godt nok svært at vælge. Ved du, hvad det skal blive til? Ja, kan du se. Jeg har opskriften med. Jeg ved godt lige, hvad det skal blive til. Lige til... Er det unge eller tøjet, du skal lave? Nej, det er kjolen. Er den ikke så? Jo. Men jeg ser her løbelængden her. Men her, den er strikket i bomuld. Skal vi så købe bomuld? Stykke? Skal vi ikke vælge det der bomuldsgarn?